De sidste 2 jobs, jeg har haft, der var jeg medlem af A-kasse i næsten 5 år. Og da jeg så blev arbejdsløs her sidste gang, så fik jeg jo de her 2 år på dagpenge. Da jeg havde været arbejdsløs i 2 år, så røg jeg ud af dagpengene. Og sendte sådan cirka 1000 ansøgninger på 2 år. Rigtig mange af de jobs, jeg søger, dem er jeg reelt for gammel til. Har du fået det at vide? Nej, jeg er ikke direkte. De må jo ikke aldersdiskriminere. Jeg tog min 5 ugers karantæne, og så var jeg på dagpenge i knap 1,5 år, hvor jeg var hjemmegående husfar. Jeg har altid betydet enormt meget for mig ikke at falde i min fars fælde. Med at være den her farmand, som man ikke rigtig kunne tale med, eller den her far, som altid var væk og ikke var psykisk til stede. Jeg synes simpelthen, at man skulle tvinges på barsel. Altså, stod det til mig, så var det simpelthen sådan, at man øremærkede, hvis man for eksempel havde 9 måneders barsel sammenlagt til 1 barn, så øremærker man simpelthen 4,5 måneder til kvinden og 4,5 måneder til manden. Der er jo en ulempe ved at gå på barselsorlov. Det er en ulempe, som kvinderne har levet med i rigtig mange år. Og det er den her med, at de risikerer at blive fyret. I og med, at man tvinger mændene, så skaber man jo en ligestilling mellem kønnene. Så jeg gik hjemme i en måned dengang. I starten, ikke som på barselsorlov. Så sagde jeg så mit job op senere hen, ikke? Et år efter. For at gå hjem. Og så plus, at jeg altid har tænkt, det her med, at min identitet ligger i mit job, det vil jeg skide på, for det gør den ikke. Hvis man skulle smække alle de etiketter på mig og have sådan en navneskilt sådan i en normal størrelse for mig, så ville jeg jo nå ned til gulvet, ikke, med hvad jeg har lavet. Og hvad for en identitet jeg har haft over for andre mennesker. Vi lød som om vi var noget andet, end vi var, når vi gik i byen. Det var selvfølgelig ikke på vores stamsted, men det var, når vi gik andre steder hen. Og der er jeg poseret som alt fra helikopterpiloter, oliebord, platformsarbejder og fanderens bombestok, ikke? Og ja, det virkede, altså trist nok. Man bliver som mand meget ofte vurderet på, hvad kan du levere af knaster i gassen, ikke? Altså vi mænd hænger stadig på den her rolle som skaffedyret, ikke? Som ham, der skal sørge for, at vi har råd til at købe en ordentlig bil, en Audi eller en BMW, og ikke kan køre rundt i en gammel smadret folkevogn, ikke? Og jeg tænkte, hvad fanden foregår der her? Hvorfor tuder de alle sammen, når de kommer ud? Hvad fanden foregår der inde på det kontor der? Og så hævde han mig ind som nummer 4 eller 5, ikke? Og han begyndte straks at prøve på at intimidere mig ved ligesom at være helt oppe i ansigtet på mig og være enormt provokerende og fortælle mig et eller andet sted mellem linjerne, at jeg var et uselt menneske, fordi jeg var arbejdsløs og ikke 5 potter pis værd, og jeg skulle bare gøre, som blev sagt, og så videre, ikke? Og det gjorde mig vred. Så han siger, at jeg skal have en bisidder med, ikke? Og Karsten bliver bleg. Og så siger ham der, fyren der, jeg skal have ham der med og peger på mig. Og så aflyser Karsten alle samtaler for den der går. Og det var sådan set mine første 2 dage på servicegården. På et tidspunkt, der bortviser de mig jo ulovligt, vel at mærke. Jeg står op i en kontanthjælp, også ulovligt, hvilket jeg så gør indsigelser imod. Og på det tidspunkt melder jeg mig så ind i Landsorganisationen af Arbejdsledige. Jeg lærte loven om aktiv socialhjælp uden at kende blandt andet, så jeg kunne sidde og citere den over for mine sagsbehandlere, og de prøvede på at tage røven på mig. Jeg brugte dem også som, kan man sige, netværk. Fordi når man er arbejdsløs, så mister man rigtig meget af sit netværk. Blandt andet var LA dem, der var med til at starte hele det her op med at have en alternativ grundlovsdag ude på staden. Og da vi holdt den første gang, jeg kan ikke engang huske, hvornår det var, men da vi holdt den første gang, var jeg en af hovedtalerne derude, fordi jeg havde været meget aktiv i LA på det tidspunkt. Du har fået publiceret noget med 400 læserbreve i Ekstrabladet sådan cirka gennem årene, ikke? Ja. De fleste af dem i de første mange år handlede om arbejdsløshed, om aktivering og om nedskæringer for de arbejdsløse. Blandt andet handlede nogle af dem om, at kontanthjælp ikke længere bliver dyrtidsreguleret. Jeg havde jo den her ting med, at jeg skulle ligesom af med tingene. Så det jeg gjorde, det var, at jeg tændte simpelthen for mit webcam, snakkede derude i 4-5 minutter om et eller andet givet emne, et snævert emne som regel, og slukkede for det igen og uploadede det. Og det var sådan set det. 1993 begyndte jeg sådan set at debattere, ikke? Og det er jo 21 år nu, jeg har debatteret på nettet. Og debatteret alt fra seksuel politik til feminisme og arbejdsløshed og alt muligt andet, lighed og så videre, menneskerettigheder og den slags, som er de ting, jeg går mest op i. Problemet er med at have identiteten i dit arbejde, det er, at du kan blive arbejdsløs, ligesom alle andre. Og bliver du arbejdsløs, og din identitet den ryger med arbejdsløsheden, så har jeg set rigtig mange mennesker, der går ned med stress og får det rigtig, rigtig skidt og bliver depressiv og begår selvmord. Og det er fandme trist. Altså, der er ingen grund til at begå selvmord, fordi du mister dit arbejde. Der er sgu andre ting i livet, end det fucking lortearbejde, for at sige det pænt, ikke? Du er 55. Nå. Vi begynder forfra. Jamen, så er alt, som det skal være. Og det samme gælder også for drengebørn. Der er en hel del af den slags, hvor drengene også godt
Ja. Jeg har lagt mærke til, at den sidder. Det er rigtig meget fast. Ja. Men det er heldigvis først nu, det er lige sammen. Okay. Og jeg har lagt mærke til, at den sad op i din hals. Men jeg tænkte, det kom nok, hvis det ikke kunne forstås. Det kan godt være, at jeg lige skal...